Martin har lidt problemer med kaffemaskinen, så derfor laver vi en video. Man tager først skeen med kaffe, ikke noget. Yep, man stryger den lige. Hælder den ned i hullet der. Og så trykker man hernede på program, der trykker man på knap nummer 4. Der, nej, den der. Ja. Og så hvis man er heldig, så kan man læse, at der står pre-grind coffee. Det var det her kaffe, vi hældte hernede, det var formalet. Og så skulle den være god nok. Hvis man propper for meget kaffe i, så kan den ikke finde ud af det. Så sætter man sin kop nedunder, og tester vi, håber vi det dur. Trykker tilbage på den knap, man gerne vil have. Voilà.